Hvad så der YouTube? Velkommen til vores kanal nsgaming.dk. Det er vores helt nye kanal, fordi den var ikke så god den anden, og så ville vi også have en sammen, mig og Simon, så lavede vi en Desert Survival. Ja, men vi to drenge på 12 år, der elsker at lave YouTube-videoer og spille spil og alt muligt shit. Ja, så vi kunne godt tænke os at vise, hvor gode vi egentlig er, når man tænker på, at vi kun er 12 år. Ja. Og ja, I kan bare skrive noget ned i chatten til YouTube-kanalen, hvis I synes, den er dårlig, og hvis vi skal lave noget om. Så eller hvis der eventuelt er nogle spil, I gerne vil have, at vi skal spille. Ja, så kan det måske være, at vi køber dem. Eller hvis vi allerede har dem liggende. Ja. Ja, så. Men skal vi sige, det var det? Ja, det var det. Vi ses YouTube. Tak fordi I så med.